velkommen til. Her er Knit with Lovegaard, en strikkepodcast med mig, Louise. Og det her er et helt almindeligt standard podcast afsnit med færdige, nuværende og kommende projekter, præcis som vi plejer. Jeg føler mig helt rusten. Det er vel, måske cirka en måneds tid siden, jeg fik optaget sidst. Og normalt ville jeg have haft optaget for i hvert fald nogle uger siden, men life happens, og det blev så ikke til noget. Altså det var sådan, jeg har fri normalt om mandagen, hvor jeg så kan sætte mig ned og optage. Jeg skulle optage, og så var der bare gang i havearbejdet derude. Der blev skåret træer og så videre, så videre. Det larmede virkelig meget. Ikke noget, hvor jeg tænkte, at det kunne vi godt have overlevet. Så tænkte jeg, det er fint nok, jeg gør det bare i næste uge. Masser af tid. Det var så ugen i påsken, og der havde jeg ikke fri, fordi jeg gav plads til, at der var andre, der kunne få fri om mandagen for en gang skyld. Så der kunne jeg selvfølgelig heller ikke optage. Og mandagen efter havde vi jo så alle sammen fri, hvad vil jeg sige, børn og voksne og så videre. Det var anden påskedag. Så der fik jeg heller ikke optaget. Så nu sidder jeg her. Ja, så havde jeg faktisk fri hele sidste uge, altså ugen efter påsken. Havde jeg fri, og jeg havde planer om at lave endnu sådan en uge-vlog. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt, at jeg kunne lave et projekt, og det skulle nok blive rigtig sjovt. Sjovt. Og så endte jeg med et sygt barn i stedet for. Så jeg havde også rigtig meget planlagt, kan man sige, de sådan 4 dage, jeg havde fri. Og det blev rigtig hyggeligt, det er noget af det. Og så resten, det blev altså bare ikke rigtig til noget. Så den må I have til gode til den gang. I ved jo heller ikke, I skal savne mig, kan man sige. Så nok om det. Og så velkommen til. Jeg har en tee number 1 på. My Favorite Things Knitwear, strikket i 50-50 merino og silke, farvet af mig selv. Og den passer perfekt til vejret, som det er nu. Det er lige ved at være, altså i dag synes jeg faktisk, det er rigtig varmt, men temperaturen siger alligevel kun sådan en 14-15 grader. Kun. Det er virkelig flot udenfor. Sådan høj sol og blomster, der springer ud over det hele. Jeg er så selvfølgelig bare blevet snottet, fordi ja, sygt barn. Og derfor er det ikke, fordi jeg har bevæget mig meget ud i dag. Min mand er ved at bygge terrasse også, bare for at gøre det bedre. Det var også noget, vi havde håbet på, at vi kunne nå det i påsken, som ikke blev nået at blive færdig med, fordi at der var... Okay, jeg er måske alligevel lidt til den snaksalige side i dag. Nå. Der manglede nogle ting, som lige pludselig var forsinket levering på og så videre. Så det er vi heller ikke blevet færdige med. Vi er slet ikke blevet færdige med noget. Jeg føler mig meget bagud. Og den her strikkede jeg sidste sommer. Hvis I vil se mere om den, så er den det jeg strikkede, da jeg var på sommerferie. Så det er sommerferievloggen fra 2024, hvor jeg strikker den her. Desuden havde jeg fødselsdag i lørdags. Hvilket også ligesom var derfor, jeg havde givet mig selv fri i ugen efter påske, for jeg synes, jeg havde fortjent en hel uges fødselsdagsfri, bare for at nyde livet. Og det fik jeg da også gjort lidt. Og vi var ude at spise torsdag, mig og min mand og mine svigerforældre, på smørbrødsrestaurant og en tur i Tivoli og få en drink, som har været en tradition for min svigerfar og jeg i mange år, og nu har min mand og min svigermor så også besluttet sig for, at de vil med. Så det var super hyggeligt. Altså, ja. Jeg kan ikke klage, jeg havde en god fødselsdag, og jeg er nu 42 år gammel, så tillykke til mig. Ja. Men i hvert fald, jeg har fanget lidt snue, og jeg har altså en varm te med i dag, fordi at jeg har lidt kras i halsen. Så jeg håber ikke, at det er noget, man bliver alt for forstyrret af, hvis jeg sådan lidt snøfter, eller ja, lyder lidt ro. Virkelig lang intro for ingenting. Jeg håber, I stadigvæk er med, for nu begynder strikken. Lad os starte med de færdige projekter.
igen, disclaimer. Fordi der så er gået 4 uger siden, at jeg filmede sidst. Og jeg havde jo gang i en del projekter. Så er jeg altså også blevet færdig med, hvad jeg selv i hvert fald ville mene var en del. Jeg kan ikke huske, om jeg var blevet færdig med babysweateren sidst, jeg filmede, men i hvert fald så er den afleveret nu. Det var min marble sweater, jo, baby. Er det ikke det, den hedder? Appetit Knit? Noget af den retning. Det lykkedes mig i hvert fald at strikke den bare med de 100 gram sved til en 0-3 måneder sweater. Så det passede helt perfekt. Nu er det sådan ret begrænset, hvor ofte jeg vil strikke så lille en sweater. Så jeg kan godt se, at det vil måske blive svært at gøre det kunsten efter. Men om ikke andet, så tænker jeg, at jeg måske vil kunne strikke størrelsen større, altså sådan 6 måneders størrelsen, med 2 fed garn, og så et minifed som kontrast til kraven og ribkanterne. Det var, jeg plejer ikke at gide at strikke børnestrik overhovedet. Jeg synes, det er røvsygt. I det hele taget, så synes jeg egentlig, at det er allersjovest bare at strikke til mig selv. Men jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt at strikke den sweater. Det gik så hurtigt, og det var rart som sådan en lille renseprojekt, palette cleanser, efter at jeg havde strikket rigtig meget. Og jeg også netop, som jeg snakkede om sidst, strikkede virkelig meget på små pinde, så var det meget rart at bare pinde 4 derudaf, og så kørte jeg bare afsted. Så den var hurtigt strikket, og det var rigtig sjovt, og det kunne jeg godt finde på at gøre igen. Men ja, den blev i hvert fald færdig, og så er der andre ting, der er blevet færdige. Og jeg kan overhovedet ikke huske, hvilken rækkefølge det blev færdigt i, så jeg tager det bare, og så må det være sådan, det er. Første projekt har jeg faktisk, jeg skal bede om jeres hjælp til. Det er, se nu snøftede jeg beklager, jeg klipper dem ud, hvis jeg kan. Det er min, ja, endnu en disclaimer. Jeg har glemt mine noter. Og det er så her, hvor at, hvis man kender mig, så ved man det, jeg er simpelthen for doven til at gå op og finde dem. Så nu har jeg sat mig ned, og nu filmer jeg, og så går det så godt, som det gør. Og hvis der er et eller andet, jeg har glemt, så skriver jeg det på skærmen. Aftale. Godt. Min Lia cardigan fra Sandnes Garn i Double Sunday, også fra Sandnes Garn. En garnpakke købt hos City Stoffer. Ikke at de sponsorerer noget som helst, jeg er bare glad for butikken. Den er færdig. Dyt, blokket og har hæftet ender. Ja, I skal slet ikke komme her. I kan næsten gætte jer til, hvad mit spørgsmål går på. Knapper. Ja. Egentlig havde jeg købt de her knapper. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan se dem. Bare sådan en plastik skildpadde skjoldsknap-agtig ting. Som jeg også, altså hvis jeg skal være helt ærlig, synes passer bedst til. I hvert fald med det, jeg havde i tankerne. Fordi det netop ikke skulle være sådan en fancy cardigan, men mere sådan en hverdagscardigan. Men de er simpelthen for store til hullerne. Undskyld, jeg har fluff. De er simpelthen for store til de huller, der er lavet i forhold til cardiganen. Og jeg kunne selvfølgelig godt, jeg kunne udvide hullerne. 2, hvor meget kommer jeg nogensinde til at gå med den her åben? Sikkert aldrig. Det er bare ikke, ja. Jeg synes ikke, at designet sådan gør sig til at stå åben. Jeg synes, den er meget pænere, når jeg har den lukket. Så man kunne også godt bare sy knapstolpen fast, og så knapper den på. Men jeg har i hvert fald nogle andre muligheder. Og der er enten de her, det er plastik. Plastik-kugleknapper, eller de her små blomster. Jeg har også blomsterne i en hvid version, men den synes jeg slet ikke passer til. Og så har jeg faktisk købt de her små hårnøgle. Det er jo faktisk, altså det er vitterligt bare små hårnøgle. Jeg kan ikke små hårnåle. Ja, okay. Som jeg har købt fra Fine Detail, og de passer jo
for så vidt til hvilke som helst knapper, fordi netop de her knapper også har bare sådan en ring som til at sy på, så det er ikke, altså det er ikke ligesom den almindelige knap med huller i, hvor man ligesom tager tråden ind igennem hullerne, men de har sådan en, jeg har dem liggende her, prøv at se om jeg kan vise det, undskyld larmen, men sådan en lille ring til at hæfte inde. Og de her, de har faktisk sådan, så jeg troede faktisk, at man måske kunne sætte en knap på den ene side, en knap på den anden side, sådan her. Og så fordi det er sådan en spiral, så havde jeg tænkt, at man kunne sætte dem på hver sin side af stoffet, og så ligesom snuppe dem ind i hinanden, men de er simpelthen så umulige. Det kan jeg i hvert fald ikke. Det er jeg ikke behændig nok til. Men ja, kunne I være så søde og skrive en lille kommentar med, hvad for en knap I synes, der er bedst. For jeg kan ikke blive enig med mig selv, fordi på den ene side, så synes jeg, at den her bliver for feminin og fin i forhold til resten af looket på cardiganen. Og den her bliver måske på en eller anden måde lidt for klassisk. Jeg ved det ikke. Skriv, hvad I synes, så kan det være, at jeg lytter. Ja, under alle omstændigheder. Cardigan. Jeg har jo så ikke haft den på endnu, fordi den har ikke nogen knapper. Og jeg synes ikke, den gør så godt, når den står åben. Så jeg må også bare tage mig sammen og så få nogle knapper på, fordi den har faktisk været færdig i rigtig lang tid. Jeg tror, det var det, jeg blev færdig med først, efter sidst jeg filmede. Fordi jeg ligesom sagde, ej, nu skal det også have et skub. Men jeg afventer lige med dommen, til jeg egentlig har haft den på. Og det skal også være nu, inden det bliver for varmt. Fordi det kan godt være, at det bare bliver mine nye yndlingsting at have på. Men jeg synes, den er lidt kort. Det kan godt være, at det bare er mig, der løb tør for tålmodighed. Så jeg havde nok også bare regnet med, at den ville vokse mere, end den gjorde. Altså det er jo merinogarn. Men jeg synes ikke, den er vokset særlig meget i længden i hvert fald. Og så var det ikke... Jeg har ikke strikket i dobbelt Sunday før. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, det er det bedste i hele verden. I hvert fald synes jeg ikke, at der er så stor forskel i forhold til alt muligt andet. Sådan merinogarn. Andet end, at jeg synes faktisk, det er splittet for mig af og til. Og så var jeg bare, og det nævnte jeg også sidst, virkelig ikke glad for at strikke dobbelt Sunday i den her strikkefasthed. Altså det, så vidt jeg husker, og igen ingen noter, mener jeg, at den hedder 23 masker på 10 cm. Og Sundayen hedder vist 21 til 22, tror jeg. Så der er selvfølgelig også en forskel på, og det vil jo så gå den anden vej. Altså nu forvirrer jeg mig selv. Jeg synes, at det var hårdt for mine fingre at strikke den her strikkefasthed i dobbelt Sunday. Det var på en pin. Altså for at få strikkefastheden skulle jeg ned på en pin 3,5. Ja, 3,5. Og det var simpelthen, det var virkelig hårdt. Det var virkelig hårdt for mine hænder. Og der er bare et eller andet med, at hvis man har haft en god strikkeoplevelse, når man er i gang med et projekt, så føder det også lidt ind i, hvordan man har det med det færdige projekt. Og hvis man har haft en dårlig oplevelse med at strikke tingene, så nogle gange så kan man godt sådan være lidt sur på den. Selvom det jo ikke er den stakkels tråds skyld. Så det kan også godt være, at når jeg er færdig med den, at jeg så bare lige skal lægge den lidt til side, og så kan den komme frem til efteråret, og så vil jeg bare synes, det er verdens mest fantastiske bluse. Nu ringer min mor. Nu håber jeg, at de stadigvæk er sådan nogenlunde samme ramme, som jeg var før. Men jeg skulle hilse fra min mor. Hun har et sygt barn hjemme i dag, så jeg blev nødt til at tage telefonen. Der var ikke noget galt. Alt godt. Nå, men kender I ikke det der, når ens følelser ligesom på en eller anden måde for strikkeoplevelsen bliver strikket lidt ind i projektet, og så... Ja. Det er så fint. Alt vel.
Og i forhold til længden, så går det også fint nok, fordi jeg bruger altså 90% af tiden højt taljede bukser. Og så er det ikke noget problem overhovedet. Men i hvert fald, guldknap, blomsterknap, hvad synes I? Jeg tror, at hvis jeg skulle strikke med dobbeltsondag igen, så ville jeg bare strikke det i en større strikfasthed. Altså så vil jeg strikke det som sådan en 20 maskers projekt. Så jeg kunne få lov til at komme op på en pind 4,5. Og så tror jeg måske, at min oplevelse vil være en helt anden. Så jeg vil heller ikke dømme det ude for altid. Fordi det kan godt være, det hele bliver godt i enden. Eller hvad vi nu skal sige. Nå. Nu har vi pludret i, jeg ved ikke hvor lang tid, fordi nu har jeg jo afbrudt på grund af opkaldet. Og vi er ikke nået særlig langt. Men det var projekt nummer 1. Færdig projekt nummer 2 er min. Den er blokket. Den har ikke fået hæftet ender. Det er min Irene Lind Una sweater af Irene Lind, som jeg havde farvet garn i. Det er 80% merino, 20% cashmere. Garnet er lækkert. Altså, jeg vil sige, i de projekter, det er sådan lidt en gennemgående faktor i de projekter, jeg har strikket på det seneste. Det er det her med, at det har været garn, hvor der har været sådan en stor bestanddel af merino, og så med en eller anden fiber i. Og jeg er virkelig overrasket over, hvor stor forskel det gør for følelsen af at strikke, og også bare sådan hele karakteristikken af garnet, at der bare er 20% af noget andet i. Det synes jeg faktisk er ret vildt. Men det her var så 20% cashmere, og det er vildt meget mere sådan plump. Altså der er meget mere fylde i selve garnet, og det tænker jeg er cashmere, der gør forskellen. Så jeg havde ikke så meget. Hvad var det? 350 gram? Jeg tror, jeg havde 350 gram i alt, fordi det var i 50 gram snøgler. Så jeg var jo meget i tvivl om, hvor lange ærmer jeg kunne strikke. Men jeg endte altså med at faktisk kunne strikke dem helt lange. Når jeg har den på, de har sådan en lille ballonærme. Og når jeg har den på, så sidder den helt perfekt, ligesom sådan et rigtigt bracelet length ærme. Altså sådan lige til håndledet. Helt perfekt. Jeg havde jo en del sådan spørgsmål, åbne måder, hvordan jeg kunne gøre ting med den her sweater, sidst jeg snakkede med jer. Nemlig et af dem var, hvor lang ærmerne skulle være. Et andet var, hvor lang min rib skulle være, og om den skulle være en ribkant, eller om den skulle være noget andet. Og så den tredje ting var også halskanten. Og det jeg endte med at gøre, det var at lave en ombukket kant. I opskriften er den original lavet med sådan en lille, det var ikke engang en crewneck, hvad vil det være? Det vil være en, jeg ved der er et ord for det, mockneck på engelsk. En mockneck på engelsk. Men altså sådan en halvhøj hals, bare enkel rib, som jeg ikke var synderligt begejstret for, fordi at hele blusen er strikket i det her 4x1 brudt rib, og så lige pludselig så skulle man strikke 2x1, tror jeg, rib i halskanten. Det kunne jeg altså ikke helt forlige mig med. Løsningen for mig blev en ombukket kant med picot afslutning på, eller afrunding på. Og jeg synes faktisk, hvis jeg selv skal sige det, at det er blevet en rigtig fin løsning. Igen, den har altså ikke fået hæftet ender endnu, så jeg har ikke haft den på. Og nu, når det så lige pludselig også er en bluse med cashmere og merino og lange ærmer, så det er jo heller ikke, den er ikke så sæsonvenlig, men der er jo stadigvæk kolde dage. Under alle omstændigheder, så synes jeg faktisk, det klæder den her sådan lidt fine
lidt eleveret følelse, som jeg gerne vil have, den her bluse skulle have. Altså det skulle mere være sådan en, jeg kunne godt have den på ud og spise, eller altså når man som skulle føle sig sådan lidt mere pæn i den, ikke? Også fordi der er cashmere i. Men så synes jeg, at halskraven passede rigtig fint til lige præcis det, med at gøre det sådan lidt mere feminint og fint. Jeg valgte så alligevel at lave ærmeribben bare i almindelig rib, så den passer til ribben på kroppen. Hvor jeg debatterede med mig selv, om jeg også skulle have lavet picotkanten på ærmerne. Men jeg vil gerne have, at den sådan gik godt ind for at også understøtte ballonærmets form. Ja, alt i alt er jeg super godt begejstret for den. Jeg synes, det var en fornøjelse at strikke det her garn. Det var igen nogle meget små pinde. Jeg har strikket den på pin 3,5. Og så måtte jeg ned på en 3,25, da jeg samlede til krop. Og så igen 3,5 på ærmerne. Det eneste, jeg har, og det er jo min egen skyld, som jeg ikke er helt tilfreds med blusen, det er, at det er jo mig, der har farvet garnet. Og selvom jeg rigtig godt kan lide farven, så er der ret stor farveforskel fra toppen af blusen. Det her er svært at vise. Jeg henter lige. Se, det gider jeg godt at hente. Jeg henter lige noget. Kun fordi, at det lige var nedenunder, og det er nemt at hente. Så det kunne jeg altså godt i overskue. Men hvis I kan høre noget, så er det altså vaskemaskinen, der centrifugerer lige nu. Den kommer lige på bøjle her. Så er det nemmere at vise. Nej, det jeg vil vise var, at der er ret stor farveforskel på fedet, jeg har brugt på overkroppen, og fedet på underkroppen. Og jeg synes ellers, men det er så svært at se med det blotte øje, jeg synes, jeg havde gjort en indsats i at prøve at tage de lyseste fed, og så gøre det mørkeste fed, bruge det i ribben. Men faktisk, når man har den på, så ser det ud som om, at det er meget mørkere heroppe, end det er hernede. Og det er altså kun, når jeg kigger i spejl. For hvis jeg står og kigger på blusen sådan her, så er den ens. Altså der er nogle små steder, hvor der er lidt mørkere garn end andre. Bare sådan, men det er sådan ret jævnt fordelt ud over blusen. Men alligevel, måske det er mere tydeligt her på bagsiden. Der er det altså pulet lidt nogle af de her mørkere plamager. Det kommer ikke til at afholde mig fra at bruge blusen. Jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Og det er nu bare naturen ved håndfarvet garn, at det, især når man er ekstrem amatør som mig, at så kan jeg ikke få det mere givet. Så skulle jeg i hvert fald have gjort en større indsats i forhold til at alternere imellem fedene, og det gider jeg ikke. Altså jeg er simpelthen for doven. Så hvis man er doven strikker, så ser man sådan her ud. Den er strikket ovenfra og ned. Hvis det er rigtigt, så skulle man strikke halskanten først, og så strikke, altså jeg er helt ovenfra og ned. Men fordi jeg vidste, at jeg ikke ville have den halskant, som der egentlig er på i opskriften, så havde jeg så slog jeg bare op til Dance & Master, som der skulle være efter halskraven, og så gik i gang der. Man kan godt se, at jeg har været ikke helt en stjerne til at sy den her halskrav ned efterfølgende. Den hælder lidt. Men ja, det generer mig altså ikke så meget, når først jeg har den på. Men derefter er det en sadelskulderkonstruktion, som så går ud i sådan en, eller hedder det bare en contiguous konstruktion. Det kan også godt være, det bare hedder det. Men den har i hvert fald den her lille sadel, som man så tager op, udenom, og så strikker baglanden rundt. Og sådan så det ligner
det her set-in sleeve. Og det er det altså ikke. Den er bare strikket nedefra og op. Virkelig fin konstruktion. Og igen, noget som jeg synes fungerer rigtig godt til sådan en lidt mere eksklusiv sweater. Altså det, som jeg gerne vil have skulle være udtrykket. Så jeg synes, konstruktionen igen passer rigtig fint til det udtryk, som blusen har. Ja. Jeg vender selvfølgelig tilbage, når jeg har fået hæftet ender og har fået brugt den. Den er en mulighed for... Jeg har nogle konfirmationer, jeg skal til, og det kan godt være, at jeg ender med at tage den her på til en af dem. Dut. Væk med det. Tager lige en tår te. Central Perk. Kop. Det er den største, jeg har, så den bliver brugt en del. Det næste færdige projekt havde jeg ikke engang på pindene, så vidt jeg husker sidst, vi talte sammen. Det var noget, som jeg havde haft i tankerne, og som jeg så bare havde tænkt, okay, nu bobber jeg til, jeg håber ikke, I gynger for meget, som jeg havde tænkt, at jeg ville slå op til, når jeg var blevet færdig med noget af det andet. Men jeg tror, jeg endte med at slå op til den ret hurtigt efter sidst jeg filmede, fordi jeg simpelthen havde bare brug for noget andet end stokkenet, altså sådan en glat strik på små pinde. Så derfor så slog jeg op til den her. Det er en Look at My Horse. Det er en Look at My Horse fra James N. Watts, som jeg også har strikket før, sidste år, forrige år. Kan jeg ikke huske. I sådan 100% hør, som var en forfærdelig at strikke i, men som er bare et med at være en t-shirt, jeg bruger sindssygt meget, på trods af, at den jo er meget, hvordan siger jeg, hullet. Og måske egentlig noget, jeg vil tænke var lidt for ungt til mig, hvis man kan sige sådan. Men under alle omstændigheder, så er det faktisk, jeg bruger den rigtig meget sådan uden på toppe om sommer. Og det var lidt tanken med det garn, jeg havde her fra Uldne Lykkepiller. Igen 80% merino, 20% tencel den her gang, altså sådan noget bambus cellulose garn, altså noget natur, hvad hedder sådan noget, plantefiberagtigt garn. Og jeg havde 2 fed, og det var også derfor, jeg ville rigtig gerne finde noget, hvor jeg kunne bruge rubberstøv. Og det har jeg også. I sådan en grad, så at den er faktisk lukket af med et andet garn, fordi jeg ikke havde nok til at færdiggøre hele aflukningen. Jeg mener, jeg har strikket en størrelse 3. Fordi jeg simpelthen bare gik ind, og så strikker jeg den størrelse, jeg ville kunne med det garn, jeg havde. Egentlig ville jeg gerne have haft den her bluse i en større størrelse den her gang, så jeg prøvede at lave den i en oversize version. Det blev det så ikke til, fordi at jeg kunne godt fornemme, da jeg var i gang med bærestykket, at jeg ville simpelthen ikke have nok garn, hvis jeg ikke afkortede bærestykket. Så jeg har lavet en omgang færre af... Vi prøver lige den her igen. Jeg har lavet en omgang færre udtagninger i bærestykket, end hvad opskriften lyder på. Og det er 2 af de her huller. Så den skulle egentlig have, altså ærmen skulle sådan set have sluttet først hernede. Og så vil den jo også absolut være meget mere oversize, end den er. Som den er nu, så sidder, og det er så der, hvor man tænker, det var i teorien en god idé, men lige nu sidder den lidt løst for oven, og slet ikke løs for neden. Den er så faktisk blevet længere end den anden, jeg har, og det er jo nok takket være merinoen, at den har kunnet strækkes lidt. Så jeg kunne måske godt have brugt lidt flere masker i omkreds på livet, og så lavet den lidt kortere i stedet for. Det havde nok været den bedste, men jeg har simpelthen ikke tænkt mig at pille op og lave om, fordi det er helvede i det her mønster. Og skulle finde ud af, hvor man var henne, på hvilken del af mønstret man var i. Der er jeg 8 gentagelser, så vidt jeg husker. 12. Ja, noget af den retning. For at lave de her huller.
Jeg er vild med farven. Den gør selvfølgelig, den anden jeg har er ensfarvet. Og det gør en forskel i forhold til, hvad man kan have den på til. Det må man bare sige, at når den er så meleret, som den er, så gør det en forskel. Men garnet er så lækkert, sådan silkeblødt og dejligt køligt. Og det at der er merino i, gør jo knap så meget, når der så er huller i. Fordi man må også sige, at den anden version, jeg har, fordi den er 100% hør, så altså jeg har den kun på, når det er rigtig, rigtig varmt. Selvom jeg har den på udenover en top, så den bidrager ikke med noget som helst varme. Og det var også lidt min tanke med det her. Når der er trods alt 80% uld i, så må den da være lidt varmere. Og ærmerne går sådan nogenlunde sammen som den her sweater number one, tee number one. Så jeg er glad nok for resultatet. Det var jo det, jeg havde tiltænkt. Der er bare nogle fit issues med den af egen fejl. Så jeg må lige se, hvor meget jeg ender med at få den brugt. Se. Der var lige en fli her på bøjlen. Farligt. Jeg tror, jeg fik det reddet. Nå, look at my holes. Strikket på pin 5,5. En størrelse 3. På 2 uger. Det gik lynhurtigt. Lynhurtigt. Altså det er bare stor pinden. Og jeg har holdt garnet dobbelt. Det tror jeg ikke, jeg fik sagt. Jeg har holdt garnet dobbelt. Det er en DK Weight bluse. Så det tog ikke lang tid. Altså hvis man var sådan en type, der strikkede på kun et projekt ad gangen, så ville det ikke tage lang tid at blive færdig med sådan en her. Check. Jeg tager lige en tår mere. Sidste færdige projekt, eller projekter. Ja, nu larmer jeg her meget med den her bøjle. Nå, men det var egentlig fordi, jeg synes, det fungerede meget godt, at jeg hænger det på bøjle her. Lidt nemmere for mig at vise. Men det, jeg havde gang i sidst også, var en blouse number one. Den er super krøllet, for den har ligget nede i posen næsten siden. Blouse number one af My Favorite Things Knitwear. Den er strikket i en størrelse 4, tror jeg. 4. størrelse. I 2 tråde line fra sandnesgarn. Tynd line. Altså så 2 fingering garner. Den ene er den her Bright Lime. Og den anden den her sådan sandfarve, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Jeg skal prøve at huske at skrive farverne. Det her er, hvad jeg har tilbage. Igen, en contiguous konstruktion. Meget, meget simpel. Den her gang så bare med en enkel linje. Og ikke en sådan lille sadel, men bare ud fra en linje. Og så man får den her helt rene linje ned til udsendingerne. Denne her er ikke bobbet endnu. Så det er også derfor, den ser lidt nusset ud. Men meget, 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 meget simpel bluse med rullekanter til ærmer og det hele. Og ærmerne har sådan en, de går lidt ind, og så går de lidt ud til sidst, så de får næsten sådan en klokkeform, tror jeg, man vil kalde den. Og det er jeg ret vild med. Og så er de godt lange. De skal helst altså gå ud på sådan midthånden for mit vedkommende. Og det er mit håb. Jeg har jo så som sagt ikke fået vasket den, så jeg ved det ikke 100% endnu. Men det var i hvert fald mit håb. Det jeg så kunne se, da jeg var blevet færdig med den her, det var, at jeg havde alt for meget garn. Det var jo lidt af en saga, som alting er med mig. Men jeg havde jo det her, som jeg har købt til noget helt andet på et tidspunkt, og der havde jeg 6 nøgler, mener jeg. Og jeg kunne simpelthen ikke finde noget, jeg ville bruge den her til alene, fordi jeg synes ikke farven klæder mig. Så var det så, at jeg fandt ud af, at jeg ville strikke en blouse number one og købte det her til ved siden af, fordi jeg synes, det var en sjov farvesammensætning, at de ligesom kunne hjælpe hinanden lidt på vej til at blive noget, der måske var nogenlunde pænt. Så jeg købte jeg 6 nøgler også af det her? Jeg synes måske ikke, jeg købte. Nå, jeg købte i hvert fald samme mængde af det her, så jeg har nok købt 6 af den her.
Og jeg oppe i mit hoved havde fået det til, at jeg skulle bruge 4. Jeg skulle bruge 5 nøgler, tror jeg, for at lave blusen. Og så tænker jeg, så, du ved, man skal altid have en ekstra for en sikkerheds skyld, og så videre, så videre. Jeg hader at strikke med sådan en yarn chicken. Det kan jeg slet ikke. Så begynder jeg lige pludselig at strikke meget, meget hurtigt, og så bliver det, det bliver noget juks. Hellere have lidt garn til over, selvom det er en helt anden niveau af irriterethed over, at man har bitte små garnrester. Don't get me started. Men det er, hvad det er. Jeg valgte at købe det. Også fordi, at jeg havde i tankerne, at jeg muligvis ville bare strikke den til en kjole. Så simpelthen bare blive ved med at strikke på længden, indtil jeg lå tør for garn. Og det ville sikkert også have blevet rigtig fantastisk. Men undervejs i processen på min blouse number 1, fik jeg en idé om, at jeg hellere ville have en nederdel til. Og jeg synes, den vil være rigtig pæn med en skirt number 1 af My Favorite Things Knitwear, fordi de er jo ligesom sådan søstre på en eller anden måde, opskrifterne, fordi det er den samme designer. Og det der er med de to ting, det er, at de er forskellige strikkefasthed. Denne her har en strikkefasthed på 24. Jeg skriver det. Og altså en DK weight, og nederdelen er lavet til en worsted weight. 16 masker på 10 cm, noget i den retning. Jeg skriver det. Jeg kan ikke huske noget. Jeg mangler mine noter. Skål. Nå, i hvert fald en noget tykkere, en noget sådan større strikkefasthed end blouse number 1. Og i mit hoved tænker jeg, det skal nok lade sig gøre. Jeg har sikkert garn nok til, at jeg kan strikke med 2 tråde af den grønne og 1 tråd af den beige. Og da jeg så fik købt opskriften, og så tænkte jeg, nej, det kommer sgu nok alligevel ikke helt til at gå. Hvad kan vi så gøre? Vi kan finde noget garn i lageret. Det jeg gjorde, det var, at jeg gik ned, og så fandt jeg noget merino-garn. Det var et fed fra Birker Bavs dage. Jeg kan ikke engang huske, hvad det hed. Fordi at jeg har haft det vundet op for lang tid siden, fordi jeg ville bruge det til et andet projekt, hvor jeg så ikke fik brugt det til, fordi det havde sådan nogle ret kraftige neon speckles, som jeg synes er fede, ellers havde jeg aldrig købt garnet, men som ikke passede til det projekt, jeg havde tænkt mig at bruge den til. Så derfor havde jeg fået smidt banderolen ud, så jeg havde kun garnet, men jeg ved, det var et Birker Bavs garn. Det var der lige præcis, så ville jeg bruge hele det fed, sammen med en tråd hver af de her. Men jeg blev alligevel nervøs, fordi at nederdelen skal jo strikkes op fra ned. I starten er der en ombukket kant til ligesom at have elastikken i. Og jeg tænkte, der er aldrig nogen, der kommer til at se den elastik alligevel, for jeg har altid en bluse, der ligesom går ned over. Og hvorfor så bruge det garn i elastikken? Så jeg gik igen i lageret, og så fandt jeg nogle nogle små bolde sådan af rester i bare helt af hvidt ufarvet strømpegarn, som jeg havde til overs. Og så startede jeg med det. Så man kan godt se, at der ligesom er en overgang her. Nej, men I kan måske se her i starten, at der er en overgang fra, hvor den nærmest altså kun er grøn, det grønne garn og det hvide garn. Og så kommer det brune garn, eller det sandfarvede garn med ind i. Og så hernede omkring, der starter jeg på, man kan måske bedre se det på bagsiden, fordi der er så mange vendepinde i. Så alle vendepindene og elastikken, altså den ombukkede elastik, er strikket i hvidt strømpegarn og henholdsvis 2 tråde af den grønne, og så kommer den her så med ind og overtager på et tidspunkt. Fordi jeg skulle være sikker på, at det var nok. Så der er et stykke heroppe bag, hvor man ligesom godt kan se en forskel i forhold til resten af nederdelen, som har nogle af de her meget mere punchy neon speckles. Men alligevel, jeg synes bare, altså det passer fuldstændig i farven. Den neongrønne
de neongrønne speckles, og så den her limefarve. Jeg prøver at ramme jer. Kan man se det? Ja, det håber jeg. Nå, ja, det passer bare helt fantastisk sammen. Så, jeg har strikket et skirt number 1. Igen, ikke blokket og ikke hæftet ender endnu. Jeg har vitterligt bare lige lukket af her til morgen. Den er strikket i størrelse 3. Eller er det 4? 3 eller 4. På en pin 5 mm, som jeg også mener er det, der står i opskriften. Og det er sådan en meget basic A-line nederdel, som igen afsluttes bare med en helt almindelig aflukning. Jeg kan måske bedre se den, hvis jeg holder den sådan her, at den går lidt ind. Jeg strikkede så langt jeg overhovedet kunne, indtil jeg lå tør for Birker Berg-garnet, og så har jeg lavet aflukningen kun i altså 2 tråde, den grønne og 1 tråd den her. Og det er derfor, jeg ikke har mere garn end det her tilbage. Men selvfølgelig har jeg stadigvæk, altså der er mere end et halvt fed af den her, og der er en nup af den her. For meget til, at man bare kan smide det ud. Det ryger tilbage ned i sommerkasten, og så kan det måske blive til noget mønster på et eller andet. Det må jeg se. Nå, det jeg vil sige var, at i opskriften står der, at for at undgå, at aflukningskanten ruller, så skal man bruge sådan en speciel teknik, som der står i opskriften, hvor der også er en fin video med. Det er meget, meget godt forklaret, det er helt med, men hvor man tager en maske løst af ret, strikker den samme maske, men den nedenunder, altså samme rille, eller hvad man skal sige, men bare lige masken lige nedenunder, strikker den ret, og så tager den løftede maske løst henover. Så der kommer sådan en lille bulekant her. Og så skulle man bare lukke løst af bagefter. Altså, indtil videre må jeg sige, det ruller. Det ruller, og det ruller. Hvis man er for den tidsalder. Så det. Nu har jeg den sang ind på hjernen. Det ruller, det ruller. Og jeg håber vitterligt, at det kommer til at gå væk, når jeg blokker den, så den ligger fladt, fordi ellers er det der pisse irriterende. Sorry, men helt ærligt. Det er virkelig irriterende. Så ved jeg ikke, om jeg bliver nødt til at træve det op og så lave en eller anden form for lukning. Vi må se. Mit håb var, at jeg kunne helst ville jeg have haft den lige ned over knæene, så der ikke var nogen, der skulle kigge på mine knæ. Jeg tror, den ender med at være, altså lige nu, når jeg tager den på, så er den lige over knæet. Og det kommer selvfølgelig an på, hvor højt op i livet jeg løfter den, og jeg vil egentlig have den siddende helt op i taljen. Det kommer den nok ikke til. Den kommer nok til at sidde sådan nogenlunde på min hofte, og så passer det med, at den ender sådan midt knæ, når det jeg har vasket den. Der er jo merino i, så det kan jo godt være, at den giver sig lidt, men når der er så meget af, i hvert fald min erfaring med line og bæl og sådan noget, det er, at det vokser mere i bredden end i længden, så ja, jeg har ikke de største forhåbninger til, at den her skulle give så meget i længden, men vi må se. Det bliver i hvert fald et spændende projekt at vaske det, og det skal I jo selvfølgelig nok høre mere om, når jeg er færdig. Men alt i alt synes jeg, at det var meget sjovt at strikke et sæt. Også selvom det selvfølgelig er med på, at det ikke er et 100% sæt. Men jeg synes sagtens, at man kan se, at de hører sammen. Også selvom at det er 2 forskellige stoffer. Så synes jeg godt, at man kan bruge dem sammen i hvert fald. Og ideen var også lidt, at det vil være rigtig fint til sådan en konfirmationsoutfit. At jeg bliver holdt varm, uden at have det alt for varmt. Så jeg håber, og selvom at mine blege ben selvfølgelig kommer måske til at gøre sig så godt ud i det her, men så må jeg jo tage et par hudfarvede strømpebukser på med lidt ekstra farve. Og så er der skoene. Det er sådan en helt anden sag. Det behøver I ikke blande jer ind i, men altså sko. I don't know. Blouse number 1, skirt number 1.
Mere om det senere. Men det var i hvert fald mine færdige projekter. Og klokken er kun alt for mange. Okay, det bliver et langt afsnit, venner. Noget til de igangværende projekter. Og heldigvis, eller det ved jeg ikke, men der er i hvert fald lidt færre af dem, fordi at jeg har fået så meget færdigt her på det sidste. Og det er jo til dels også igen, må jeg så sige, fordi jeg havde fri i sidste uge, så min strikketid har været godt deroppe. Jeg har 4 stykker. Og det eneste, som I har set før, er, nu håber vi, det ikke vælter det her, er min Market Henley af Perfectly Knotted i det her fantastiske garn fra Anissa, fra Ulden Lykkepiller. Det her er så 80% merino, 20% hør. Og igen, som jeg sagde, helt sindssygt så stor forskel, at den der andel af hør gør for garnet. Det, altså 100 gram er jo 100 gram, det er jeg helt med på. Og der er 400 meter, det er en helt almindelig løbelængde for et fingering weight garn. Men det er så let. Det er så let. Det føles som ingenting. Jeg er i gang med min 3. nøgle, og i gang med mit første ærme. Her er sweateren. Det er en drop shoulder konstruktion. Kan I se mig? Hej. Det er en drop shoulder konstruktion. Nu skal vi prøve med the bøjle. Yes. Og så har den her Henley feature, som jeg elsker, og som I nok får se noget mere af. Så der skal jo selvfølgelig sættes nogle knapper ind her, og så kan man enten bruge den lukket, eller man kan have den stående åben, og den giver bare sådan lidt mere luft igen, fordi det er, altså det bliver en sweater med, ja, nu tør jeg efterhånden godt at sige, at jeg kan få lange ærmer. Og så selvom der er de her 20% hør, så bliver den jo stadigvæk nogenlunde varm. Altså det bliver jo ikke en kold sommersweater. Så synes jeg bare, at det er endnu federe med sådan en lille åbning, så jeg kan få lidt mere luft. Og ellers så tror jeg, at jeg kommer til at elske den varmemæssigt. Jeg er ikke, og nu skal man passe på, hvad man siger med den alder, jeg har, og lige har fødselsdag og så videre og så videre. Men normalt set, så fryser jeg mere, end jeg sveder. Så selv en sommerdag for mig, i hvert fald når man begynder at nærme sig sen eftermiddag og aften, så bliver jeg nødt til at have en sweater på. Så det er her, jeg tænker, at den her bliver perfekt. Den skal være cropped ifølge opskriften. Jeg har givet den et par centimeter ekstra, bare fordi at det plejer jeg altid at skulle have. Jeg må have en lang overkrop. Og det er i det her sådan vaffelmønster, som jeg virkelig nyder at strikke i. Det er det glider super nemt, det må jeg bare sige. Det havde jeg ikke troet. Jeg troede, jeg ville blive træt af det, ligesom da jeg strikkede Friday Teen af Petit Knit med den her sådan brudt rib. Det er som om det her, det er lidt mere intuitivt for mig, at det kører sådan, og så har man også nogle runder, hvor der er ren glat masker, hvad hedder det? Ja, ret masker. Gud, det er lang tid siden, jeg har siddet her. Ja, så den kører bare derudad. Det er dog noget, jeg skal holde nogenlunde øje med, når jeg strikker, fordi ellers så lige pludselig så får jeg strikket den forkert maske. Altså, så overser jeg, især herefter, at jeg har startet indtagningerne under ærmet, fordi at så er der nogle steder, hvor at mønstret jo ikke bliver opretholdt, så skal jeg virkelig være vågen. Så det går lidt langsommere, efter jeg er kommet på ærmet, men nu tænker jeg, at jeg har fået så meget færdigt, så nu bliver det her det næste, jeg ligesom prioriterer. Jeg strikker den stadig på de her Charco Forte pinde. De kan altså ikke anbefales nok. Jeg er virkelig glad for dem, og jeg skal have nogle flere. Men det er jo, altså for mig er det især de små størrelser, jeg har brug for dem, fordi der kan jeg simpelthen ikke bruge træpindene, de knækker for mig. Så der er de her carbonpinde, de kan altså virkelig noget, og jeg er virkelig begejstret for dem, fordi de har en god følelse, hvor at jeg får ikke ondt i fingrene af at strikke med dem, som jeg gør med de almindelige Charco pinde. Måske også fordi de her er i en
tak længere end de chokopinde, jeg har. Det kan altså også godt bidrage til det. Under alle omstændigheder, jeg er begejstret. Så det kunne godt være, at man skulle, og med manden mener jeg jo mig, investere i hvert fald en størrelse 4 og en 4,5 også, bare for at se. Især fordi, at jeg strikker jo absurd løst. Og det kunne være, at det ville løse lidt af problemet med, at jeg kan have svært ved at ramme strikkefastheden. For jeg strikker endnu løsere på træpinden, end jeg gør på metalpindene. Nå, men ja, det kører der ud af. Market-henly, perfectly knotted. Kun begejstring indtil videre. Good. Og hvad strikker jeg? Jeg strikker en størrelse 4, så meget ved jeg, på en pinde 3 mm. Er jeg på 3,5 nu? Er jeg på 3? Ej, hvor er det spændende. I kan næsten ikke vente. 3 mm. Og altså, jeg tror, i opskriften skal man bruge 4. Men ja, jeg er på 3. Dut. Det var så det eneste, jeg kunne vise, som var genkendeligt. Så der er altså alligevel kommet 3 nye projekter på pindene. Det ene var Charlotte Horslevs skyld, fordi hun sagde, at man skulle slå op til at være med i den her rikkekald, som Sirsnit har kørende på Instagram, hvor man skulle strikke et projekt fra Rikke-kollektionen, som er sådan i samarbejde med Yngling. Og så det sagde hun, jeg skulle. Det gjorde jeg. Selvfølgelig gør det. Så jeg slår op i det her garn, som er en garnklub fra Net by Moltrup. Lord of the Yarns Shadow Facts. Så det er altså hesten. Det er rigtig fint. Rigtig godt lide garnet. Og jeg strikker Rikke Scarf. Altså den lille halstud. Jeg mener, at der skulle være, ifølge opskriften, 8 af de her huller i hulmønstret, og så skulle man begynde at tage ind igen. Så vil jeg have endt med at have et halsterklæde, og jeg ved ikke, om det igen er min strikkefasthed. Jeg strikker den på en pind 3,5. Jeg strikker den på en pind 3,5. Jeg mener igen, jeg tror, det skulle være en 4 ifølge opskriften, men det skal også helst være bare nogenlunde pænt. Jeg kunne godt se, da jeg havde nået dertil, hvor jeg så skulle begynde at tage ind, hvis jeg skulle tage ind efter de 8 huller. Det ville være noget retning af her. At så vil, altså det vil selvfølgelig være et lille skarf, men jeg ville kun kunne vikle det en gang rundt om halsen. Og det var ikke det, jeg ville have. Og jeg havde også masser af garn tilbage. Så jeg blev altså ved, indtil at jeg ikke gad mere. Og er ved at strikke tilbage nu. Og som I kan se, så mangler jeg kun en dut. Hvilket er godt, fordi at det færdige projekt skal være færdigt i april, ifølge den her samstrik. Og i dag er det den 28. april. Så jeg har lidt travlt. Eller det har jeg ikke. Altså, jeg skal tage mig sammen og så strikke de sidste 30 pinde. Og så er jeg færdig. Så næsten et færdigt projekt. Jeg tænker i hvert fald ikke, at jeg viser jer det i næste uge. Men mindre selvfølgelig, at jeg har taget mig sammen og fået det blokket også. For det bliver egentlig meget sjovt at se. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det ublokket, vil jeg så sige. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes næsten, det tager sig bedre ud sådan her, end sådan her. Så bliver det smag vil have. Rikkeskarf. En lille ekstra godis på pindene. Yes. Det næste igangværende projekt. Det er heller ikke min skyld, jeg skulle slå op til det. Det er min strikkegruppe, de lange masker, som lige pludselig synes, at vi alle sammen skulle strikke denne her. Og jeg tænker, at I næsten kan gætte, hvad det er. Jeg er ikke nået så langt, men det har heller ikke lige været det, der har været en prioritet. Det er en Forever Rip Tee af The Knit Is On. I en størrelse 4. Det er mit bud. Jeg plejer altid at strikke en størrelse 4. Om det så går mig godt, eller det går mig dårligt. Men jeg tror faktisk, jeg endte med at gå ned til en størrelse 3. Fordi at jeg var bange for, at med min strikkefasthed,
Jeg kunne godt se, at min strikkefasthed, den begyndte at glippe lidt, da jeg nåede sådan her ned til. Og jeg tænkte, så bliver den simpelthen for stor. Og jeg vil gerne have, altså den behøver ikke at være lille, men jeg vil gerne have, at den sad lidt ligesom den Mads Nørgaard bluse, som jeg tænker, den er kraftigt inspireret af. Så ja, den strikker jeg på en pin 2,75. Og det er jo fordi, at jeg har måttet gå ned i pindestørrelse. Den bliver strikket på en pin 3 mm, og jeg frygter, at når jeg når ned til at bare skulle strikke rundt og er færdig med den her igen, contiguous skulder konstruktion, at når jeg er helt færdig med det, så kommer jeg til at skulle samle til krop, og så strikker jeg endnu løsere, så jeg tænker, at jeg ender på en 2,5, 2,25, hvis alt går dårligt. Ribben på min Una sweater, den er strikket på en 2,25. Jeg siger det bare, det tog så lang tid. Nu hiver jeg den lige frem, bare fordi jeg vil også blære mig lidt. Men prøv at se, hvor flot den er. Altså det er lige før, man får helt lyst til at strikke al sin rib på 2,25. Jeg synes virkelig, den er blevet fin. Men altså for helvede, det tog jo... Ja, det tog lang tid. Vi skulle ikke snakke mere om Una sweateren. Den er sådan. Den er strikket i garn. Jeg har valgt 5 farver. De er... Og se om jeg kan huske det, hvad der er hvad. Jeg lover ikke noget. Det her er Knit by Moltrup. Night King. Fra Game of Yarns. Det her er Ladybug julekalender 2023 måske. Ja, 2023. En af pigerne. Lady Sibyl. Mener jeg nok. Endnu en garnklub, Game of Yarns fra Knit by Moltrup, The Fist. Og en Lord of the Yarn garnklub fra Moltrup, Durance Gate. Og endnu en Ladybug fra adventskalenderen 2023, som var Downton Abbey. Og det er The Boss. You're the Boss. Jeg mener, det er sådan, det er. Men det er i hvert fald farverne. Jeg ved ikke, om jeg tør at gøre sådan her, uden at det hele tilter ud. Det er farverne i min projekttaske her fra Redesign. Og det tager så nogenlunde sådan der ud. Jeg synes faktisk, det bliver rigtig fint. Jeg var lidt nervøs for, om den hvide stribe ligesom blev lidt for skrap. Men det samme kunne så sige som den mørkeblå. Men jeg tror faktisk, når den sådan kommer i sin helhed, så bliver det rigtig fint, at der er noget, der sådan er lidt mere kontrastfyldt og sådan falder lidt mere i øjnene. Det sjove er, at indtil videre, den hvide har jo altså speckles. De er altså ikke til at se, når man strikker den. Altså det er meget, meget sjældent, der kommer lige der. For eksempel, der er der kommet en enkelt spækkel. Det er ikke meget, man har set til dem endnu. Og det er jo bare sådan, det er. Men ja. Ikke noget, jeg har tænkt mig at prioritere. Det bliver jo en bluse, som jeg kommer til at skulle bruge til efteråret. Så den strikker jeg lidt på sådan her og der, når jeg har lyst og tid på de her tørkopinde. Og det var som sagt en 2,75. Så jeg vælger altså at klippe garnet. Jeg ved godt, at man kunne lade det køre, men jeg synes, når jeg har 5 farver med, så bliver det for mange at have sådan kørende indvendigt. Så jeg ved, at jeg får på et eller andet tidspunkt et ordentligt arbejde med at hæfte ender. Jeg har lidt overvejet, at man skulle prøve den der metode, hvor man fletter garnenderne sammen, og så de kører indvendigt, men jeg er bange for, at den kommer til at hive i stoffet. Jeg ved det ikke. Har I nogen erfaring med hvordan man hæfter, altså den bedste måde at hæfte de her ender, eller måske med at flette dem? Så må I meget gerne sige til. Men ja, det er min Forever Rip Tee i blå nuancer. Og
Så er vi ved vejs ende af de kommende... Nej, jeg prøver ikke. Så er vi ved vejs ende af de nuværende projekter. Og det her er min birthday cast-on. Altså, det var det, jeg måtte slå op til på min fødselsdag. Som sagt, det var i lørdags. Det var den 26. april. Der har jeg altid haft fødselsdag, og det havde jeg igen i år. Og det faldt sammen med, og vi kan så vidt være fuldstændig ligeglade, det har ikke noget med os at gøre, men Local Yarn Store Day i USA, hvor at der var alle mulige tilbud og ting og sager, men der var også Explorer Knits and Fibers, som er en garnfarver i USA, som jeg synes laver de allerflotteste tonals, altså sådan mere ensfarvet garn. De laver også rigtig flot andet garn, men jeg synes simpelthen, deres tonals er så fantastiske. De skulle ud og have sådan en pop-up i en garnbutik, fordi det var Local Yarn Store Day, og samtidig så har de så slået op til en samstrik. Så der var cast on party og så videre, så videre. Alt sammen i lørdags på min fødselsdag. Og jeg synes, at selvom jeg ikke strikker i deres garn, og at jeg ikke ved, hvor meget jeg skal være med i samstrikken som sådan, så havde jeg lyst til at slå op til det samme, som de slog op til. Så, lang historie lang. Jeg slog op til en doppio, hvordan man nu end siger det, af Xionghi. Jeg skriver det. Som også er på min Meg9. Og den slog jeg jo op til, som sagt, på min fødselsdag. Jeg havde givet mig selv en gave. Gaven var, at jeg ikke skulle lave noget som helst andet end at strikke på min fødselsdag. Altså, det holdt næsten stik, fordi jeg har børn, og jeg har en husholdning. Så der skulle lige vaskes lidt tøj, og der skulle handles ind, og altså, så videre. Men ellers, så måtte jeg strikke alt, hvad jeg ville. Så nu må jeg, vi snakker om, det er mandag i dag, lørdag, det er 2-3 dage, og jeg er på ribben på det første ærme. Det er verdens hurtigste sweater at strikke. Det må jeg bare sige. Den har det i sig, at det er sådan en compound raglan, så den, altså det er en raglan sweater, men den bliver... Skal vi have fat i den? Skal vi have fat i bøjlen? Skal vi gøre det? Vi prøver. Så I kan ligesom sådan se, den går lidt ud i tapper, den her raglan. Men ellers er den egentlig forholdsvis simpel. Jeg vil ikke sige, at det er den bedste opskrift, jeg nogensinde har skulle følge. Altså jeg har skulle holde tungen lige i munden nogle steder. Det kunne måske godt være forklaret lidt bedre til tider. Men den er hurtig, fordi at det er en sweater, der strikkes med en strikkefasthed på 16 masker. Det får du ved at have enten en DK weight og en lace sammen, eller 2 fingering og en lace sammen. Så altså 3 garner holdt sammen. Og det er lidt det, den er mest kendt for. Det er det, jeg har stødt på den før, den her, og hvorfor den endte på min Meg9. Fordi at jeg havde noget garn, jeg gerne ville bruge sammen, og se, hvordan det ser udtrykket i sweateren, når man på den måde melerer 2 håndfarvede garner sammen. Det er det, der er det sjove ved den her. Det er, at du tager 2 garner, som ikke nødvendigvis har noget med hinanden at gøre, hvad vil jeg sige, og så holder man dem sammen. Så, de garner, jeg strikker dem i, er sådan der. En single merino af en amerikansk håndfarver, der hedder The Kinetic Knitter, som jeg har haft i hvert fald 3 år liggende. Jeg har brugt den i et sjal. Kan ikke huske, hvilket sjal var det. Andrea Mowry sjalet måske. Lige meget. Jeg har brugt den i et sjal. Og denne her er et sørkegarn fra Une Lykkepiller, som jeg fik i
adventskalenderen. Den hedder Farves Oktober nummer 2. Og ja, det er bare merino nylon, helt almindelig sokgarn. Men jeg har fået 2 fede af den, og jeg havde 2 fede af den her. Og det er sådan lidt en ukurant størrelse for mig, fordi jeg kan ikke få... Det passer så ikke helt, for jeg har jo fundet ud af, at jeg faktisk godt kan få en... I hvert fald hvis jeg klemmer det rigtig godt ind, så kan jeg godt strikke en for eksempel cloud sweater ud af 2 fed. Whatever. I digress, hvad vil jeg sige. Nu ryger jeg ud af en tangent igen. Men nej, 2 fed er nogle gange sådan en lidt mærkelig størrelse at have med at gøre. Fordi hvad kan jeg egentlig strikke af det? Så bliver det i hvert fald sjaler og sådan tilbehørsting, huer og bla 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 bla. Eller børnetøj. Det skulle ikke blive børnetøj, det her. Det er garn, som jeg virkelig godt kan lide. Og jeg vil gerne se det sammen. Fordi det er lidt samme nuancer med den her. Har jo klart flere lilla og mørke og gyldne ting, hvor at den her er lidt mere nedtonet. Og sammen med dem som læsen holder jeg denne her, som er en surisilke fra Camijonet. Og den er plukket ud af min Mega Strime sweater, som jeg har siddet og trævlet op i mit ansigtssved. Altså jeg vil sige, jeg har fået det meste af det trævlet op. Det her er, hvad jeg har tilbage, som ikke er trævlet op endnu. Der er altså 3 tråde sammen, så der er jo alligevel forholdsvis meget garn i det. Men hold kæft, hvor det besværligt, mand. Vi må se, det kan godt være, at de her, altså det jeg ikke får brug for, når nu jeg har brugt det, der er trævlet op. Som så ligner sådan nogle små bolde. Det her det var en rest, som jeg ikke havde brugt til sweateren. Det er derfor, den ser så pæn ud. Men lige nu har jeg kun den her bold, og den her, og så en lille smule her. Lille bitte nolle. Det er det eneste, jeg har tilbage, som er trævlet op. Så det kan altså godt være, at jeg må trævle lidt mere op. Resten tror jeg ender nede i min surikasse. Og så hvis jeg skulle få lyst til at bruge det, så må jeg trævle op på det tidspunkt. Det er sjovt nok. Ikke nok med, at det er træls. Men jeg får virkelig ondt i min håndled af det. Der må være et eller andet med den der bevægelse der, når jeg skal hive dem fra hinanden. Det gør satans ondt. I hvor jeg venner. Undskyld. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg får ondt i min håndled. Nå, det er de 3 garner, jeg strikker. Og jeg synes faktisk, det bliver rigtig fint. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg synes, det er min farve. I hvert fald så synes jeg, den er rigtig dejlig sommerlig og frisk. Man kan jo så sige, at det er en ret tyk sweater, så den er jo varm, så var op sommer, så måske så meget sagt. Men igen, om aftenen, når det er blevet mørkt og så videre, så er den jo så fint som en jakke. Og jeg har ikke lukket den i ribben endnu, fordi nu strikker jeg ærmerne, og dem strikker jeg altså så lange som jeg kan, hvad vil jeg sige, fuld længde. Og så er det, hvor meget garn jeg har tilbage, der afgør, hvor lang sweateren bliver. Men den er ret basic. Det er en forholdsvis løst maskebillede, og det er lidt det, der også er tanken. Lidt ligesom en, Lento, eller en California sweater, hvor det er altså et ret stort maskebillede for at også strække garnet, så man ikke behøver at bruge så meget garn. Så jeg synes jo egentlig, det er imponerende nok, at jeg er nået så langt, som jeg er, og stadigvæk har altså størstedelen af de her 2 fede tilbage. Så altså måske er der brugt 120 gram af hver fed indtil videre. Det synes jeg er imponerende. Og den er virkelig blød. Altså den er virkelig blød, det må man så sige. Hvis det er rigtigt, skulle den have en ombukket kant, altså halskant. Men, flue. Da jeg har samlet op til halskanten kun i denne her, fordi den har jeg en lille smule ekstra af. Så min tanke var egentlig, at jeg ville strikke kanterne kun i denne her. Og så blev jeg alligevel lidt nervøs, fordi den løber en lille smule kortere end den anden. Den her løber
366, tror jeg, man vil sige i meter. Det står jo i yards, hvor den her løber de 400 meter. Så nu venter jeg som sagt også med at lave resten af ribben på kroppen. Så må vi se. Det er derfor, den er lidt mørkere heroppe. Det er fordi, det er det samme garn, der er. Altså så 2 tråde af den her sammen med læsen. Men nej, da jeg så kom til, at jeg skulle bøje den ned, så synes jeg faktisk, at jeg prøvede den på, at det så ret fint ud igen med sådan en mock-neck, som jeg ikke kan finde ud af, hvad hedder på dansk. Men jeg synes faktisk, det klæder blusen rigtig fint. Så jeg tror, jeg beholder den her, og jeg har derfor også lavet en italiensk aflukning, i stedet for bare at lukke af, eller bare sy ned, ikke? Ja, jeg synes faktisk, det klæder blusen rigtig fint. Så den holder jeg fast i. Det kan så godt være, at jeg stadigvæk bliver nødt til at sætte noget elastik i, fordi grunden til... Altså, der er egentlig nogle rigtig fine detaljer i den her opskrift. Der er tænkt over tingene. Så sådan noget som halskanten, der er også blandt andet sådan en hæklet kant til at sy den fast i håb om at give blusen noget mere struktur, sådan så at den ikke begynder at vokse for meget, eller altså, ja, fordi der er så meget garn i den, så er den jo forholdsvis tung, og det kommer til at hive i halskanten, så den kommer til at sådan at begynde at glide ned og være mere og mere åben. Så det kan godt være, at jeg bliver nødt til at proppe noget elastik i, eller et eller andet for at holde fast på den. Derudover så kommer opskriften også med muligheden for, at man kan lave sådan en falsk søm i raglænden og i siderne af blusen, som man så efterfølgende syr sammen med madrassting. Og det er igen tiltænkt til at skulle give trøjen lidt mere struktur, så den ikke, så den ikke begynder at hænge med tiden. Det har jeg ikke gjort. Jeg vil så sige og jeg siger når jeg engang skulle strikke den her igen, så tror jeg godt, jeg kunne finde på at gøre det, bare fordi jeg synes, det er sådan en, man kan... Jeg tror, du vil kunne strikke 10 af den her bluse. 1, den er hurtig. 2, du kan bruge små garnmængder. Og 3, jeg tror, den kan modificeres i ukendelighed. Altså man kan jo, vil jeg have de her 4 raglandsmasker, vil jeg ikke have de her 4 raglandsmasker, vil jeg have den ene halskant eller den anden halskant, skal jeg have andre ribkanter, eller flere forskellige farver, eller give den striber, eller så videre. Der er bare så mange muligheder. Det er virkelig sådan et blankt lærred i forhold til muligheder for, hvad man kan gøre med den her sweater. Så jeg tror 100% jeg kommer til at strikke flere, og jeg kan godt forstå de podcaster, som jeg har set lave den før, som siger, at man bliver afhængig af dem. Altså at man får bare lyst til at strikke flere. Det kan jeg godt forstå. Jeg tilslutter mig. Og lige nu, selvom det jo absolut ikke burde være sådan, så er det altså den, der får mest kærlighed. Fordi at jeg kan ikke lade være med at strikke på den. Men også fordi, at jo før den så er af pindene, jo nemmere ved at have at skulle, koncentrere mig om nogle af de andre ting, som jeg også gerne vil have færdig, inden det sådan rigtig bliver sommer. En dobbeltsweater. Og så var det for de igangværende projekter. Kommende projekter. Ja, I tror det er løgn. Men jeg siger jo nok lidt det samme som sidst. Jeg prøver virkelig på, det er jo røv og nøgler, hvad jeg vil sige. Det tror jeg jo ikke på, fordi at jeg har lige vist jer 3 nye projekter. Men jeg prøver, den der flue der, ikke? Jeg prøver virkelig at lade være med at slå op til noget nyt, fordi at jeg skal meget tidligt på sommerferie i år, allerede i juni, og når jeg når dertil, så vil jeg gerne have ryddet pinde, altså ikke fuldstændig ryddet pinde, fordi jeg har jo alle mine de der whips, der står og venter på mig nede i kælderen, til når det bliver efterår. Men jeg vil gerne have ryddet pindene, sådan så at det eneste, jeg tager med på ferien, er min tæppe. Mit Stella Quilt blanket. Så jeg ikke kan strikke på noget andet, og det tæppe kan blive færdigt. Det er altså stadigvæk planen. Så jeg ved, jeg har en børnetop liggende dernede, som jeg skal have strikket færdig her til sweater. Nej, Louise. Som jeg skal have strikket færdig her til sommer. Jeg tror ikke, lille pigen kan passe den længere, fordi den har været i gang i 2 år nu.
Men der kommer jo en lille pige med på sommerferien, min niece, og hun kan nok være i den. Så det er tanken, at den bliver det næste, jeg hiver op og får den færdig. Og så er jeg stadigvæk meget i tvivl med den vest der. I var så søde sidst at sige, den skulle jeg skulle helt sikkert gå med den og gøre det der, jeg havde tankerne med hækle de der linjer på, så det blev sådan lidt gængemagtigt. Og det er ikke fordi, at ideen er glemt, men jeg har nu fundet noget andet at bruge garnet til. Og det kan jeg jo selvfølgelig sige, at jeg købte en del garn. Jeg har jo haft fødselsdag. Jeg fik nogle penge i fødselsdagsgave. Jeg har brugt de penge et par gange. Men sådan er det jo, når det er ens fødselsdag. Så lad os sige det sådan, der er noget garn på vej. Jeg har ikke fået det hele, men der er også kommet lidt. Og en af de ting, som jeg havde i tankerne, jeg gerne ville købe, eller ville strikke ud af det Double Sunday garn, som jeg havde tilbage, var en Olga sweater, som jeg jo før har prøvet at strikke. Hvis I følger med, så så kan I sikkert huske mit fallerede svensker projekt. Men jeg tænker, at jeg giver Olga sweateren en chance mere, for jeg kunne faktisk rigtig godt lide opskriften. Jeg har noget hvidt dobbelt merino fra Knitting for Olive liggende, som jeg vil prøve at farve lidt på. Ja, jeg ved godt, at det er non-superwash, og det er tungt lige i munden, og jeg skal i hvert fald være forsigtig. Men jeg prøver. Jeg vil ikke farve det sådan helt. Det skal bare spækles lige så let med en farve, jeg også har på vej, for den har jeg så også fået købt. Men som gerne skulle passe rigtig meget til den der Bordeaux Double Sunday, sådan så at det kan blive med Bordeaux-striber, og så med de her hvidt spæklede Bordeaux-garn. Det er min tanke, og det er så det eneste, der er planlagt som et kommende projekt lige nu. Men det er jo så også noget, der er forholdsvis langt ud i fremtiden, fordi jeg skal først have garnet, og jeg skal have tid til at farve det, og jeg skal have det farvet og vasket og tørret, inden jeg overhovedet kan tænke på at slå op. Så det er langsigtet, men ellers så har jeg faktisk ikke rigtig nogen sådan fastlagte planer på, hvad jeg skal slå op til som det næste. Men jeg har købt noget alligevel, og det var det, jeg lige vil vise jer. Jeg larmer lige. Der var lidt tilbud hos Ladybug. Og ufarvegarn, det er faktisk forholdsvis tit, jeg køber det hos hende. Hun har så mange forskellige baser. Virkelig lækkert garn. Og der var tilbud på det her Shetland BFL alpaca garn. Så det er 40% Shetlandsul, 40% Blueface Leicester og 20% alpaca. Og det er 175 meter til 100 gram. Så det er et tykt garn. Altså worsted weight. Tykt garn. Jeg var lidt nervøs for, hvor meget det ville krasse. Men altså, det er så svært at vurdere, når man sidder med det sådan her. Ikke? Men jeg synes overhovedet slet ikke, det krasser. Altså overhovedet slet ikke, det krasser. Alligevel har jeg dog tænkt mig, for jeg har allerede en plan med det, og det var også derfor, jeg endte med at købe mere af det, fordi at da jeg så først så det, så tænkte jeg, at det her, det skriger på at blive ikke farvet, for jeg er helt vild med den farve. Den hedder Oatmeal. Det skriger på at blive en cardigan. Og som jeg tidligere sagde, mere om skirt number 1. Jeg kunne godt tænke mig at strikke en skirt number 1 og en cardigan nummer 10. Jeg tror, det er nummer 10. Cardigan nummer 10. Som et sæt. Så altså... Jeg skal nok rette mig selv på skærmen, hvis det ikke er en sweater nummer 10, eller en cardigan nummer 10. Det er sådan en ret boxy,
oversized cardigan med lommer. Jeg tænker simpelthen, det kunne blive det fedeste efterårssæt. Og jeg har jo før rigtig gerne ville strikke et sæt. Så det opfylder ligesom det check på i mine planer. Og jeg tror, det her garn er helt perfekt til det. Så det er selvfølgelig en plan, men det er ikke noget, jeg har tænkt mig at slå op til før til efteråret. Der skal vejret altså blive en del kyldigere, for jeg har tænkt mig at sidde og strikke med det her garn. Jeg glæder mig allerede. Derudover, og lidt i samme boldgade, undskyld jeg larmer, så har jeg købt noget mere garn. Og igen, så giver jeg 100% Charlotte Horslevs skylden. Hun synes, hun skal sidde i sin podcast og snakke meget, meget højt om Drops Fiesta, som hun synes var et udmærket garn til prisen. Og så tænkte jeg, ved du hvad, hvis Charlotte kan lide det, så er det sikkert godt. Jeg bliver nødt til at købe det og prøve det, fordi at jeg jo vidste, at jeg havde nogle projekter i tankerne, som jeg skulle bruge noget garn til, hvor at, altså det er sådan en sportvægt, og det manglede jeg. Det kunne være, at det var det her, der var lige det rigtige garn. Jeg går ind på Garnius, hvor jeg plejer at købe mit dropsgarn, og finder en Drops Fiesta, og skal finde den helt rigtige farve. Og det havde de også, alt var godt, og så blev jeg lukket noget helt andet. Fordi sådan er det altid, når jeg går ind på Garnius' hjemmeside. Jeg kan ikke helt lige nøjes med bare at købe én ting, og man kan ikke helt købe så kun én ting. Men det var ikke Drops Fiesta. Det endte med at være det her. Woolite, som er en sportvægt, altså 50 gram, 175 meter, 100% superwash. Og det var det, som Charlotte Horslevs snakkede om, at det er superwash og sådan noget. Men jeg synes faktisk ikke, man kan godt mærke, at det er superwash. Altså det er jo en helt anden følelse. Men jeg skulle bruge ret store mængder. Så derfor så vil jeg ikke bruge for mange penge på det. Ja, ærligt snak. Det her er stadigvæk 100% uld. Det er dog superwash. Jeg har købt virkelig meget. 14-16 nøgler, sådan noget lignende. Det jeg skal bruge det til, for jeg har skam en plan, det er, jeg mener også, jeg har nævnt det, at jeg har i hvert fald lagt den op på min Instagram, fordi jeg var så begejstret, da jeg så den opskrift, at jeg bare gik ind og købte den med det samme. En samarbejde imellem Augustins og, hvad hedder det? Nej, det er væk lige nu. Hildesvåg, hvor hun har lavet nogle kablede opskrifter på nogle kablede sweatre, hvad hedder sådan noget, snoning, en sweater med snoninger, som jeg bare synes var helt fantastisk. Jeg prøver lige at sætte et billede ind, eller et eller andet. Den har jeg allerede købt, den sweater, og den er så meget front of mind, at jeg trods alt bliver ved med at gå og tænke på, hvad jeg skulle strikke den i. Og selvom at ligesom med det her, er det ikke noget, der bliver slået op til før efter sommerferien i hvert fald, nok først til efteråret. Men alligevel så har jeg haft svært ved at slippe det, fordi jeg ikke havde garn klar til den. Og det er jo bare, mig. Men jeg satser på at kunne slappe lidt mere af, når nu jeg har fundet den her. Der skal en fluffy tråd til. Den er på vej, så den kan jeg vise jer næste gang. Men det var Charlottes skyld. Det var billigt. Altså grunden til, at det blev det her, var fordi, at det var billigere end Fiestaen, fordi der var ekstra procenter på. Og det her 100% uld, jeg mener, der var noget et eller andet i Fiestaen. Det havde jeg jo ikke brug for, når det er til en trøje. Men altså, det er jo så superwash, så et eller andet er der jo i af noget. Men det blev i hvert fald det her. Det er lidt kras. Men
Jeg satser på, at den fluffy garn, den sådan gør op for det. Og så må det ikke blive godt nok alligevel. Den er lidt græs. Men altså, det er jo sådan en stor, tyk sweater. Jeg kommer 100%. Jeg har altid t-shirt på indenunder alligevel. Det er fint. No problem. Ja, så det er mine indkøb. Altså i hvert fald dem, der er kommet hjem i hus. Fordi at alt det, jeg købte på min fødselsdag, det er jo ikke kommet endnu. En af de ting, jeg har købt, må jeg også heller lige sige, at jeg var jo meget i tvivl, altså som jeg havde egentlig gjort op med mig selv, at jeg skulle ikke have nogen garnjulekalender i år. Det holdt så til den 26. april 2025. Jeg har valgt at købe Wool Collectives garnkalender, fordi at jeg synes, hun laver sådan nogle flotte farver. Og deres farveinspirationsbillede var virkelig fint, sådan rigtig afdæmpet. Ja, jeg synes, det var inspirerende. Og så laver hun laver det som en fade. Og det var mit eneste krav, hvis jeg skulle have en garnjulekalender i år, det var, at det skulle være en fade. Så lad os se. Man ved jo aldrig, hvad man får. Og vi må se. Men jeg har afmeldt min garnklub fra Knit by Molto. Så der kommer i hvert fald ikke nogen minier ind den vej. Og så sparer jeg jo i hvert fald de her cirka 200 kroner om måneden det næste halve år. Og det passer nogenlunde med, hvad garnjulekalenderen den kostede. Så på den måde, så tænker jeg, at det er en garnklub, som så dukker op og ind ad døren. At jeg så også har købt garnklubben for kleogarn, det snakker vi ikke om. Den glæder jeg mig virkelig meget til. Den kommer jo snart. Ja, garn er en farlig hobby, og det tror jeg godt, vi alle sammen kan blive enige om. Jeg vil runde af for i dag. Tak fordi, at I ville se med, og så håber jeg, at vi ses snart igen. Hej!